Godmorgen alle sammen. Lad os komme i bad. Det er morgen. Fuck, man. Så er klokken blevet 11:30. Jeg skulle have taget på toget, faktisk sammen med Christian og Armin og Reuter. Men Rasmus, han skulle alligevel, han kørte nemlig til København i dag. Så han holder herover nu, så kører jeg med ham. Det er meget rart, så skal jeg ikke tage ud og fucking køre tog og sådan noget. Men lad os komme over til København. Vi skal i Tivoli, det er ikke engang fået sagt. Vi skal i Tivoli. Hvad er der der? Så er der en, der har fået nye biler der. Ja, nye bil. Så kraftigende, og de knoldsparker, og de ikke har glemt at sætte vinterdæk på den bil, I lige har givet mig. Så skal jeg over have nye. Ja. Vi skal ikke til København alligevel lige nu, fordi at... Vi skal til Svendborg sit. Kan du lige hurtigt forklare det? Prøv at høre. Min bil er gået i stykker. Der er en, der kørte op bag mig, så den er til reparation nu. Og så har jeg været ude og hente en lånebil. Og så i dag skal jeg ud og hente en ny lånebil, fordi de åbenbart havde givet mig en forkert lånebil. Og den lånebil, vi så har været ude og hente, det er den, jeg kører i nu. Og den er rigtig fed. Men så har de kraftedeme glemt at sætte vinterdæk på, så nu skal vi tilbage til Svendborg! Slapper du af. Ja, så vi skal lige til Svendborg og hente en anden bil. Og jeg skulle aldrig have kørt med dig, mand. Nu er vi nået til Svendborg, hvor vi så skal have skiftet de skidæk til nogle vinterdæk. Jeg tog chokolade. Kommer de rigtig dæk på, må man håbe. Det kan være, at de bare satte de samme på. Nej, det er nogle andre, der kan jeg se. Ja, kan vi så komme til Københavnstrup, eller hvad? Kan du lige tro, nu skal jeg kraftedeme sørge for, at du kommer derhen, hvor du vil. Nu slapper du af. Nå, så er vi kørende igen. Vi skulle bare lige have noget tank på benzinen og benzin på tanken. Har du allerede tanket, eller hvad? Nej, men jeg skulle lige ringe og spørge, hvad fanden det er for en benzin, der skal i, eller brændstof. Nu stopper du kraftedeme, mand. Så har vi fået benzin på. Ja. Stille og roligt. Jeg får lige en focaccia. Hvad fik du på? Jeg får med pepperoni. Hov, for selv. Pepperoni, ligesom dig. Nej, ja. En time og et kvarter, så er vi fremme. Hvor helvede, den er kold, den her. Ah! Er den varm? Ja. Satan, giver du gearne i? Så er vi kratte med at komme til København. Ja, det er vi da. Vi holder lige inde på Vesterbro. Nå, nå. Hvor ved folk, hvor de kan finde din bil? Det er så ikke min bil. Det er en lejebil. Det er rent. Men de forkerte dæk, som er de rigtige dæk. Nu er det det rigtige dæk. Nu skal vi finde ind til, der er stadigvæk noget tid til, før vi skal i Tivoli. Så jeg ved, hvad ham der har tænkt sig. Hej, tja. Så har vi efterladt Rasmus. Han skulle til en møde nu her inden. Så går jeg lige op til Splay. Sidder lige der og hygger nykker. Og så ved jeg ikke, om jeg mødes med Rasmus der eller sådan noget. Men så tager vi jo der fra Splay af og ned til Tivoli. Hyggeligt. Hyggeligt. Vi er kommet til København. Byernes. Ja, okay. Over. Stanislav, Stanislav. Så vi bare venter på, at vi må komme ind i Tivoli. Jeg ved, hvad fanden det hårdgår. Jeg har købt noget træt. Nu savler jeg. Jeg er pisse træt. Jeg kan glæde mig rigtig meget til, at vi to vi skal op i Vertigo. Vi må jo ikke, filme op i den. Åh, for helvede. Men vi har gløgbilletter. Vi har gløgbilletter. Jeg skal have skudt her. Du må gerne få min gløgbillet. Vi må godt filme, mens vi drikker gløg. Vil du have min gløgbillet? Ja, for helvede. Du må ikke, nej, for det er alkohol. Frederik, ja, du må ja, du ikke. Ja, for helvede. Jørgen kommer til at gå rundt og filme til
så er vi kommet ind i Tivoli nu. Ja, vi er kommet ind i Tiv. Og nu skal vi... vi er kommet ind i Tivoli, og så skal vi bare rigtig ud og hygge os nu. Bare helt vildt meget hygge. Jeg tænker, hvis vi skal have turpas, det har vi ikke fået. Det håber jeg ikke, vi skal. Men jeg vil virkelig gerne bare prøve den gamle bane her. Ha' det godt. Jeg skal komme op og prøve. Hold nu kæft. Den her, det er jo den gamle rutsjebane. Der er jo risiko for, at vi dør, når vi hopper op i den her. Det man dør af alderdom, eller hvad? Nej, fordi den drejer sig sammen, fordi den er gammel lort. Ja, okay. Hvor for helvede der. Så for helvede. For helvede, prøv at se, hvor højt op vi er, man. Så for helvede, er du klar, fyr? Klar. Så for satan. Jeg er glad for at kende dig. Ja, hej, hej, goddag. Hvorfor? Nej! Helvede! Nej! Der kommer nu! Der er en, der stod kraftet med en! Jeg tror altså lige, at jeg lagde en lort der! Jeg lagde en lille pølse. Var det sjovt, gutter? Ja, det var helt sjovt. Det var for sent, ikke? Der kommer nogle nye forløb. Nå, men jeg har noget gigt og sådan noget, så jeg kan ikke prøve det i morgen. Hvad er din undskyldning? Jeg er ikke så glad for højder. Højder? Ja, altså. Det er sådan, var det sjovt eller hvad? Det var koldt. Okay. Julemanden kommer! Han kommer med slikpose med nektariner i, eller clementiner, eller... Ja, slik bare, og alt muligt lækkert. Hvad siger jeg? Vi skal ind og have en albehul. Stanislav, han skal have en hat, skal han ikke? Jo. Hvad er det, skal vi have sådan en venindehalskæde? Til Stanislav? Nej, bare til mig og dig. Så skal det næsten være den her i stedet. Hvad står der på den? BFF. Ja. Bam bam. Sådan. Så var der lige. Jeg varmer lige lille Wormus, han har det sæt med varm, den lille dreng. Han har lige været med i Vi Unge og alt muligt griner. Han skal have noget varm. Han skal have noget varm, jo. Jeg er med i vind! Jumpstart! Er du klar? Nu er vi på vej over for at få burgers. Er det burgers, ikke? Ja. Det er den der vej der. Hernede. Vi skal på Root House og få lækker burgers og noget at drikke. Og rigtig dejligt af mad, og bare, altså, det bliver så godt. Jeg kan sige ud for det, du ser ud fra. Det ser sgu fint ud. Du ved ikke, om du får dårlig mave. Du ved ikke, om du får dårlig mave. Nej, det stedet ser fint ud. Okay, ja, det er rigtigt. Happy New Year. Så har vi fået backstage-lokal her på Root House. Det bliver spændende. Jeg er den første, der går ind ad den. Så var jeg jo ikke den første herinde. Jeg har lige stået og sagt, at jeg var den første, der kom herinde, så sidder I. I er altid de første. Ja, det er mange. Og klokken går hurtigt. Jeg tænkte på, at vi kunne sidde herude. Oh, fuck Jesus. Ja, Kasper, det kunne vi sagtens. Tror du ikke, det er lidt koldt til dig, måske? Hej.
Så jeg lige give 39 kroner for den her cola, så finder jeg ud af, at vi har gratis cola med her. Hold kæft, mand. Du kan godt stoppe. Jeg skal lige opsages først. Nå. Hvis du skal filme på os, så spørg om et eller andet. Du skal ikke bare filme. Så, nej. Spørg om et eller andet. Vi når ikke tog. Vi har lige spist. Ja, jeg skal godt det med det tog der. Er det Kasper Harding, eller spørg Kasper det her? Jeg er lidt i tvivl nogle gange, fordi du minder altid om spørg Kasper. Gå ned eller hvad, mand? Eller hvad? Kom. Vi går over den her. Vi går over den her. Hvornår kommer den? Toget går om 12 minutter, og vi står midt ind i tvivl. Vi skal ned toget. Vi skal ned toget. God dag. Hvad har du købt? Det er fandme sidste gang, I siger til mig, vi skal fandme skynde os. Nu slapper du ud. Ja, lige hele vejen herhen, så er jeg rolig. Der er 7 minutter. Det var så, dem, så, da vi kom herhen, så var der 8 minutter. Og så lavede jeg den taktisk. De stressede. Jeg troede, der var meget længere. Det var lige når man går ud af døren der. Eller når man kommer ud af Tivoli, så er hovedbanen lige over på den. Det var da sygt lange ben. Mig? Fuck, de ser lange ud. Hvad er det, kan jeg sætte min ben lige nu? Hvem med dig da? Nu har jeg lige spist yoghurt, og nu er vi på vej hjem til Odense igen. Jeg ved ikke, hvornår vi er fremme. Er der nogen af jer, der ved, hvornår vi er i Odense? Vi er i Odense... Det ved jeg faktisk ikke. Kan lige tjekke. Hvornår er vi i Odense, Christian? 21.30. Nej, på vent. Vi er uden til klokken... Du kan også se det, det ved jeg godt. Klokken... Klokken lidt over ni. En time over i en sengetid. Ned til. Hvordan drikker vi egentlig øl? Der er ikke nogen damer her, der er gode nok. Så er vi kommet til Odense. Jeg føler, jeg har glemt et eller andet. Det er min hue. Nå ja. Så er vi kommet til Odense, og jeg tror, jeg har alt med nu. Vi skal hjem nu. Hvor kæft, hvor jeg er træt, mand. Hold kæft, mand. Idioter er der kraftedme nok af, mand. Det kræver en længere forklaring. Jeg prøver at gøre den så kort som overhovedet muligt, og det regner også, så det er mega nedtur. Men jeg stod inde på banegården og venter på bussen. Imens så står jeg så og ser sådan nogle drenge, som står og råber af en hjemløs mand, der sidder på stolen der, og han råber igen og sådan noget. Jeg kan se det, dem der ligesom spiller op til at råbe hinanden.
Så kommer de over, så opdager de mig, og jeg overvejede at filme det, men altså, jeg tænkte sådan, okay, lad bare være, fordi de skal ikke se, at jeg står og filmer dem og gør det der. Så kommer de over til mig og, hey, er det ikke dig på tv, og peger mig op i hovedet og er meget ubehagelig. Hvor jeg så siger til dem, prøv, jeg har ikke lyst til at snakke med jer, når I står og råber en gammel mand og sådan noget. Og det fatter de ikke rigtigt og sådan noget, og til sidst begynder jeg bare at gå. Så skal de uheldigvis i samme tog eller bus som mig. Så kommer vi ind i bussen. Og inde i bussen, der er de også højdeopråbende. De sætter sig det samme sted som mig, og så begynder de at være højdeopråbende, hvor ham den ene af deres venner så siger, og jeg synes, du skal gå ned et andet sted og sidde. Så går jeg selvfølgelig bare ned, fordi jeg gider ikke stå og høre på dem, ned og sidde, og så begynder de at stå og smine en anden gammel mand, der sidder derinde til og sådan noget. De er sådan fem gutter eller sådan noget. Så når de så går ud fra stedet, det tror jeg faktisk, jeg filmede, fordi jeg vidste bare, at de her de er ikke ude på andet end at være fucking belastende. Så da de går ud fra bussen, så råber ham den ene lige, det tror jeg faktisk, jeg har filmet, men sådan noget, god dag, buschauffør. Og så når de kommer ud, så smadrer de lige den ene rode på bussen, med sådan en de der, man smadrer roder med. Så de var rigtig seje og rigtig fede. Uheldigvis, hvad hedder det for dem, så er der jo selvfølgelig videokameraer inde i bussen. Jeg ved godt, I ikke kan se mig lige nu, men jeg var lige nødt til at sige det her. Jeg får så tit at vide, at jeg er arrogant, når folk møder mig. Især også, når jeg har filmet til min vlog. Fordi at jeg siger hej og ja, jeg bliver fået taget et billede og sådan noget. Og det er ikke fordi, jeg er ikke arrogant. Altså, jeg ved godt, det er mærkeligt, at jeg er ikke arrogant at sige det selv. Men det er jeg ikke på nogen måder. Der er bare nogle gange, hvor jeg har haft så mange oplevelser. Som for eksempel det der, hvor folk har været provokerende over for en. Og decideret sådan... Det her, det var sådan en helt anden, men det var bare... Jeg kom bare til at tænke på det også nu, når jeg var i Tivoli i dag. Og man blev bare bombarderet med små... Altså alle mulige børn og alle mulige, der vil have taget billeder. Det er dejligt, folk de vil have taget billeder, men der er bare mange, der ikke kan se... Altså... Det er også svært at forklare, men der er bare mange, der ikke kan se... Altså har nogen grænser på nogen måde. Og sådan... Fordi... Jeg forstår det godt på nogen måder, mand. Fordi at... Mange, de ser mine videoer. Og de ser mine videoer, måske alene eller sammen med deres venner. Så får de et eller andet, og de føler, de har et bånd til en. Og jeg kan bare ikke give det samme tilbage, fordi jeg kender ikke dig. Jeg kender ikke dig, der kommer her. Og det er ikke, altså, hvis folk, altså, alle mennesker, der kommer hen til mig, stille og roligt ned på jorden, hey og sådan noget, synes jeg er helt chill. Der er ikke noget der, men når folk, de kommer og overgiver af troende, eller på andre måder, så kan jeg bare ikke, det kan jeg ikke, simpelthen ikke, det kan jeg ikke gribe an. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal reagere. Og det går især ikke der. Og heller ikke, når de havde sådan en voldelig attitude. Hold kæft, det var kogeren, mand. Men nu er vi hjemme. Klokken er 11:45 nu, og jeg vil hoppe i seng og sætte mig til at rette. Min mor, hun havde nogle gæster, jeg kan se de mange, mange år. Nogle af hendes gamle venner og sådan noget, så sad vi lige snakke med og sådan noget. Og så nu klokken, så redigerer nu her på den video, jeg havde filmet. Og nu er den stort set redigeret færdig. Så vil jeg hoppe i seng nu, så jeg håber, I er nødt til at se med. Og så ses vi i morgen til endnu en dag. Jeg skal til fødselsdag i morgen. 11 års fødselsdag. Det bliver spændende. Jeg håber, I er nødt til at se med. Og så ses vi i morgen. Hej hej.